Let's go. Let's go. Hvad er det, der står shotgun på? Kan vi se shotgun nu? Kan vi se det? Nej, vi skal ind på trumstikken. På trumstikken. Trumstikken. Lige der. Okay, smil lidt til kameraet, Peter. Men lige gå over, jeg skal lige det, vi bliver filmet nu. Vi vil jo lige sige hej. Jeg filmer mig lige ude. Kom her. Du her. Var det en god kontakt? Det er vinket. Det er vinket. Og jeg har de fede trøjer og plakater. Det er godt. Tak for jer. Ja, det er kameraet hen. Det ligger inde i tasken. Det kommer også. Ja, ja. Det er nu, vi er ved det, ikke? Ja. Hvad er der? Vi har fundet. Ja. Der har været så meget ballade her. Jeg vil have lov at sige, at det var jeres livs koncert. Som de siger, det var jordbadet på jordbarkant. Det var en lille fadels. Bare så det frem og tilbage bare og holde på penge. Og så når det kommer over så live ind til siden, så åbner døren, så tog jeg. Okay, jeg skal til. Så er det altså ikke sjovt mere. Man kan også godt nå et punkt, hvor det bare er. Men så gør I noget, eller ja, også... Ja. Hvis du måtte før vi kører ud på broen, hvor man kan, skal du sige det, eller er okay? Nej, jeg kan godt holde mig. Kør lige ud i afgøren. Ah! Ah! Ja, det er forsigtigt. Fedt, man slår den her vej, så ryger man. Prøv at spille dybt en gang. Dybt er op bag. Bare som drop-o eller et eller andet, ikke?